Transaktionelle e-mails er de beskeder, der skal frem. En transaktionel e-mail handler ikke om at sælge. Den handler om at bekræfte, informere og give kunderne den vigtige information, de har brug for, i præcis det øjeblik, de efterspørger den. Det er f.eks. ordrebekræftelser, login-links, adgangskoder, leveringsinformation, kvitteringer og andre beskeder, som din modtager forventer at få med det samme, og som skaber tryghed i kundeoplevelsen. Med InMobile får du en e-mail-løsning, der er bygget specifikt til den type af kritisk kommunikation. Du får stabil levering, høj sikkerhed og kontrol over, hvornår dine beskeder bliver sendt og til hvem. Men hvordan bruger man transaktionelle e-mails i praksis? Hos InMobile kan du designe dine egne e-mails i vores brugervenlige e-mail-editor, og på den måde sikre, at dine beskeder altid ser professionelle ud og matcher dit brand. Din mail bliver sendt via InMobiles stabile REST API, som giver dig fuld kontrol over dine udsendelser og gør det nemt at automatisere processer på tværs af afdelinger som marketing, HR, kundeservice og e-commerce. Det betyder, at du bevarer fuld kontrol over udsendelserne via dine egne systemer, mens InMobile står for det, vi er bedst til. Stabil levering, høj sikkerhed og hurtig håndtering af hvert enkelt e-mail. Sikkerhed og stabilitet er nemlig fundamentet i vores e-mail-platform. Og alle de e-mails, du sender, bliver autentificeret, så modtagerens mailserver kan verificere, at beskeden faktisk kommer fra dig. Det øger leveringssikkerheden og mindsker risikoen for, at dine mails havner i spam-mappen. Med andre ord, med transaktionelle e-mails kan du levere kritiske beskeder sikkert og præcist, så du altid kan kommunikere professionelt og effektivt. Vil du i gang med transaktionelle e-mails, så ring eller skriv til os, og så hjælper vi dig videre.